Hey, what's up, man? Fine, how are you? Så tog det lige nøjagtigt, ja, omkring 20 sekunder at komme fra København til Amsterdam. Hej og velkommen til dagens video. Inden vi starter dagens video, ja, jeg ved godt, det virker en lille smule mærkeligt. Hvorfor sidder jeg i sådan en kæmpe svin af en sølvstol? Hvor er jeg henne? Ja, det er egentlig lidt underligt. Men det er en smule anderledes den her gang. Normalt, når jeg rejser, så laver jeg en rejseblog. Du så tidligere, at jeg er taget til Holland. Jeg var i Amsterdam. Jeg er hernede for at arbejde. Og den her gang, der har jeg ikke tænkt mig at lave en rejseblog. Det skal være en lille smule anderledes. Som du kan se fra titlen, så er emnet i dag, det er venskab og arbejde. Og kan man mixe de to? Men jeg kunne godt tænke mig at fortælle en lille historie, så at sige, så en storytime, eller hvad det nu måtte være. Fordi da jeg startede på mit nuværende arbejde sidste år, 2016 i februar, der fik jeg en rigtig god kammerat. Men det sjove ved det var, at til at starte med, der lagde jeg ikke rigtig mærke til ham. Jeg brød mig ikke nødvendigvis super meget om ham. Jeg synes, han snakkede alt for meget. Men stille og roligt fik vi arbejdet os ind på hinanden, og vi blev rigtig, rigtig gode venner. Det skal siges til dig, der ikke ved det, at da jeg fik mit nye arbejde, der indebar det, at jeg flyttede 3 måneder til Holland. Fordi det var her hovedkontoret var, hvor det indebar noget træning, og også at man ligesom kom ind i organisationen. Det var den måde at gøre det på. Jeg skulle altså bo 3 måneder i Holland. Jeg kendte ikke sproget. Jeg havde ikke nogen bekendte venner eller andet. Og et helt nyt arbejde. Til dig, der ikke har prøvet det. Ja, det er mega hårdt. Stille og roligt lærer jeg folk at kende. Og der er en, der stikker ud i forhold til alle de andre, og han hedder Wesley. Wesley, han er helt speciel. Han snakker mere end jeg gør, tit og ofte. Ah, er du nu sikker på det, unge mand? Det er der vist ikke mange, der gør. Og til at starte med, der bliver hans lange forklaringer og de her små historier, hister her, hans jokes, det bliver mere en forstyrrelse i mit arbejde, mig som ny, end det egentlig er noget, som jeg bryder mig om. Stille og roligt, som vi kommer ind under huden på hinanden, så finder vi ud af, at vi arbejder rigtig godt sammen, vi arbejder i samme område, og vi snakker også nogenlunde lige meget begge to, så det... Og sidst, men ikke mindst, måske det vigtigste af de her punkter, så har vi nogenlunde samme humor. Det vil sige, at vi griner rigtig meget sammen. Vi har en masse jokes internt. I just wanted to say thanks. I'm glad you came along, partner. Men det gør også bare, at en hverdag og 3 måneder på en arbejdsplads flyver afsted. Så derfor, for at besvare dagens spørgsmål og titlen i den her video, ja, venskab og arbejde går super godt hånd i hånd, så længe man kan finde ud af at balancere det på den rigtige måde, og så længe at man kan finde ud af at grine sammen. Because you're my special friend. Jeg vil helt klart sige, at Wesley han er en af mine bedste kammerater, også selvom vi ses et par gange om året, 3-4 gange om året, og vi bor så langt fra hinanden. Han betyder rigtig meget for mig, og vi holder altid tæt, og det er, som så vi hinanden i går, også selvom der går flere måneder mellem, vi ser hinanden. Så til Wesley, selvom du ikke forstår det her på dansk, tusind tak, fordi du er sådan en dejlig menneske. Tusind tak, fordi du er så god en kammerat. Og tusind tak, fordi at du gør det værd og fedt at være i QBS. Selvfølgelig blandt mange andre gode kollegaer, men du er suverænt den fedeste og sjoveste grund til, at jeg er i QBS. Tusind tak, min ven. Og tusind tak, fordi du ser med derude. Jeg håber, du kunne lide den her lille historie, den her lille emne. Jeg håber, at det gav dig noget. Og til vi ses igen næste gang, ha' det rigtig godt. I don't wanna know. You are the one thing, baby. Loving you so, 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 so. The way I used to love you now.